skal havn som en lystfisk hostler. Nosser skal man have for penge, de koster. Så vi giver de andre fisker op en losser. Tager deres grej og giver dem nogle test på låget, så vi kan fange fisk på havnen. Så tager skud, sikker fisk på. Når en lystfisk hostler tager sig fisk på. Hvis du står så må den videre selv. Så skal vi lige bede begge holdspillere om at line op på blue line. Vi har nemlig en drøg. November måned spiller er nu kåret på nettet, og vinderen til der sagt, han har fået gang i at score mål. Og han har vist sig sikker på straffeslag, hvor han den anden satte vil afgøre målet ind i sejren på Sønderjyske. November måned spiller i Aalborg Pirates. Det er med nummer 25. Vaskeno! Nu kommer jeg over og får sin velfortjente luft, som bliver overragt af Emma Thornby Ungdom og Pirates Support Lotte. Gaven det er i samarbejde med Sangford Politik, og som sagt overragt af OB Ungdom. Sommerkvartet, der følger med hoveddommerne Jakob Brunsen, Thomas Lassen,